Vælg det. Du fik bræk! Du fik bræk! Du fik bræk. Nej, hvor spændende. Værsgo. Hvad fik du? Fersken eller bræk? Fersken. Fuck, hvor er det der snyd! Skriv med mig. Du gav mig en fersken. Og jeg tog en fersken. Det er løgn. Hvad har du fået? Det er løgn. Du fik sådan en. Kan du vide, hvad det er? Det var sådan en. Ja, skål. Det tror du frutti. Eller stinkende sokker. Mhm. Åh. Er du bange? For helvede, skriv nu med de lortekugler. Er du klar? Mhm. Ej. Skriv nu. Så din tur her, værsgo. Ja. Ja, de skal lige se den. Så. Okay. Ej, du fik tandpasta eller blåbær. Namme. Du har en grøn. De duftes alle sammen af det samme. Det er enten lime eller et eller andet. Det kan jeg huske. Slået græs eller... Nej. Det er slået græs eller et eller andet. Lime, tror jeg det var. Jeg skal have noget mere cola. Fuck it. Og så drikker du også lige dit, hva'? Så. Ikke for en sikkerhed skyld. Ja, du skal med ind i billedet. I know. Namme. Lad mig. Okay, er du klar? Ja. Nå, hvad var det? Kæft, du overdriver. Du ved slet ikke, hvad det er, ikke? Nej, jeg ved ikke, hvad det var. Det smager af lort. Jeg tror, jeg fik en Tutti Frutti, eller? Nej, no. Tutti Frutti. Kom nu, så. Ikke den her, vel? Det er stinkende sokker eller et eller andet. Det er en kylling. Det siger du? Jeg kaldte det for en kylling. 2 sekunder. Bare lige noget. Så vi kan læse det. Hvad er det? Hvad det kan være? Ja, det er sådan en, det er den der. Juice pear eller Booger? Hvad helvede er Booger? Det er Busmand! Jeg skal ikke. Hvis jeg er på Busmand, ikke? Mhm. Der skriver jeg. Ej, okay, ikke skriver. Fuck, jeg kan stadigvæk smage det der, mand. Så skyld din mund. Hej. Nu trykker.
Hold da kæft. Til dig. Ja. Tag med lige en lille tår. En hvid Nej, prøv den, prøv Baby den. Wipe eller kokosnød. Den virkede ikke, den der. Du gæt? Okay, hvad er det? Skal jeg også skrige sådan, når det er dig? Det ser bare sjovt ud. Det var fucking den der igen. Det var den grønne her. Yep. Jeg kan stadig sådan mærkeligt. Smag den der Baby Wipe. Du giver sådan her. Din tur. Fuck, jeg sveder, mand. Gør vi det indtil den er færdig? Nej! Hvor mange smage skal vi være igennem? Men lige...